Jeg hedder Jens, og jeg er også træner her i klubben. Som I kan se, så trænger vi lidt til en kærlig hånd. Vi har en boldkanon her i klubben, som er vores store stolthed. Den fungerer 100% for det meste. Out! Der blev ind! Spillerne, de lander alle mulige steder. De flyver jo til højre, til venstre. Hvad siger du, sådan en drivhus koster? Okay. En ting det er, at de havner alle mulige steder. En anden det er, at de glemmer at tage boldene med hjem, og det er bare ikke godt nok. Hjælp lokalsporten til bedre træningsforhold. Med et OK benzinkort kan du støtte din klub hver gang du tanker. OK, altid billig benzin.